morgen. Så er jeg i gang med turens 29. dag. Og det er i dag den 29. juli 2020. Og jeg er vågnet op her på en stor parkeringsplads, der hedder Sandbjerg Vi, som ligger lige nord for Julesminde. Og der er smurt mad, der er lavet havregryn, der er lavet kaffe. Det hele er klar til bare at gå i gang, så jeg siger bare velbekomme. Sådan, så er maden spist, og resterne er lagt i bilen. Alt grejet fra teltet er pakket i bilen, og teltet er lagt og pakket. Så nu er jeg egentlig bare klar til at begive mig ud på nye eventyr. Men inden det sker, så skal jeg lige ned til stranden, for det er så smukt og flot en strand. Synd, at det ikke er lidt varmere i vejret, fordi så havde der været masser af mennesker nede på stranden. Det ser ud til, at den tomastede, som lå her i aftes, den er gået til havs. Eller over i havnen. Nej, den ligger ikke over i havnen. Den er gået til havs igen. Sådan. Ser der altså ud her ved Julesminde. Selve det store område, som mit telt har ligget på i nat, hedder herude ved vejen Bugten. Så er jeg på vejen igen, og denne gang er kursen sat imod Vejle. Jeg var inde og søge på GPS'en, om der var nogle seværdigheder og attraktioner i nærheden af Julesminde. Og det var der selvfølgelig, men det var alle sammen nogen, som jeg havde besøgt. Så at de seværdigheder, der er, de ligger så åbenbart imellem Horsens og Julesminde. Og de er besøgt, de er beskrevet i går eller i forgårs. Så nu kører jeg tættere på Vejle, og så måske på halvvejs. Så søger jeg lige igen, om der skulle være noget, der er værd at kigge på. Det er planen. Det hedder Vejle i dag. Så er jeg indkommet til Vejle. Og I kan se Vejlebro herude i baggrunden, som går hen over Vejlefjord. Det allerførste, jeg bliver ledt ned til her, det er en meget, meget ejendommelig konstruktion. Det er lejligheder, og det bliver kaldt for bølgen, hvilket man faktisk godt kan forstå. Det ser ud til, at det er nogle rigtig, rigtig dejlige lejligheder, og arkitekturen er meget særpræget. Ikke noget, man ser nogen andre steder. Men det er faktisk flot. Det ligger lige her ned til havnen. Og hellere det end glas og stål og beton. Det her, det er betydeligt flottere og utraditionelt. Så at, nydeligt. Jeg skal lige hen og læse på lektien og finde ud af, hvem der har tegnet det her, for det er, ja, det kunne godt være Utzon, ham der tegnede operahuset i Sydney. Jeg ved det ikke. Det kunne falde ham ind og lave sådan noget. Ja, men så har vi i hvert fald set bølgen fra den her side. Godt være, at jeg kører over på den anden side og tager et billede fra den anden side også, fordi der er jo også nogle ting fra havneområdet at kigge på. Disse fem bølger, og nu er jeg over på den anden side, ligger ved et sted, der hedder
Skyttehusbugten ved Vejle. Og byggeriet er ganske rigtigt inspireret af Utzons operahus i Sydney, Australien. Men det er så ikke Utzon, der har tegnet de her fem bølger. Det er det danske arkitektselskab, der hedder Henning Larsen. Der er i alt 115 lejligheder fordelt på 14.000 kvadratmeter. Og det er den dyreste kvadratmeterpris vest for Storebælt. Så det er altså de dyreste lejligheder per kvadratmeter vest for Storebælt. Det lykkedes kun i første omgang at få bygget de to bølger på grund af finanskrisen satte ind og finansieringen udeblev. Men i 2016, mener jeg, lykkedes det at få bygget de sidste tre bølger færdige. Så nu står det som et fuldt og færdigt byggeri. Men rigtigt, Utzon har uden selv at vide det, haft en finger med i spillet her og inspireret firmaet Henning Larsen, arkitektfirmaet Henning Larsen, til at lave noget Det næste sted, jeg når frem til, er en havnekaj, Sydhavn nummer 1. Det er her, og der skulle ligge en tomaste skonnert, som hedder Marta. Men det ser desværre ud til, at den er stukket til søs. Så det bliver ikke i dag, jeg får et billede af hende. Jeg går videre til næste punkt. Det er næste sted, min GPS viser mig hen til, det er Økolariet Oplevelsescenter om natur og miljø, som ligger herovre bagved på den anden side af vejkrydset. Men desværre, det eneste sted, man kan finde en p-plads, som her, det er okkuperet af de her 20 knægte. Så at det bliver ikke i dag. De vil have penge for, at man parkerer, og så skal man også give penge for en billet over på Økolariet. Nej. Så stopper festen lige. Så jeg kører videre til det næste sted. Det næste punkt på dagsordenen hedder Den Smitske Gård nummer 14, Vinbar. Den Smitske Gård er i dag en stor restaurant og tapassted og vin og den slags ting. Så der er ikke meget seværdighed ved det, udover at det er en gammel bygning her i midten af Vejle. Jeg skal hverken have vin eller tapas, så jeg kører videre. Det næste punkt på listen, det er Vejle Vindmølle. Jeg tror faktisk, der er åbent. Vejle Mølle ligger nok på byens højeste sted. Se, at mølletoppen er beklædt med tagpap, hvor resten af møllen er muret, pudset og malet. Rundgangen i rødt træ, som det så her og bør. Nå, men her på Vejle Mølle, der er så gratis adgang, så det kan jo næsten ikke blive billigere. Nå, lad mig prøve at forklare lidt om produktionen her på møllen. Når bunden kommer ind med sit korn, så bliver det lagt i disse kasser. Og inde i trækassen her er der ligesom en elevator, der fører det op til de næste etager.
Der står en elevator mere herovre på den anden side. Og de her trakter, der kommer melet så ned igennem, når det er blevet formalet oppe på møllestenene. Og man har endda sin egen sække, Vejle Vindmølle. I møllen har man også sit eget hejseværk, sådan så man kan hejse kornsækkene op til den næste etage. Her fortsætter de to elevatorer så op til næste etage. Samtidig har vi to sæt af møllesten. Inde i det, der ligner et kar her, ligger der to møllesten. En i bunden, der ligger fast, og en ovenpå, der drejer rundt. Kornet kommer ned igennem den slisk her, og ned i trakten her, hvor det så går videre ned til møllestenene, som ligger nedenunder. Så er der en dør med adgang ud til rundgangen. Men ophold på rundgangen sker på eget ansvar. Her fra rundgangen er der en helt fantastisk udsigt ud over Vejle by. Herude i baggrunden over det grå tag med gule skudstenshuset derovre, der kan vi se bølgen. Og her også en flot udsigt ned over Vejle, hvor byen også ligger op af skråningerne på begge sider. Der er belysning både på møllen og på vingerne om natten, så man altid kan se, hvor møllen ligger henne. Desværre er det lidt uklart i dag, da skyerne ligger meget lavt. Og nu begynder det at småregne igen. Så er jeg kommet op på anden sal, og her fortsætter elevatorerne op med kornet. Indtil det glider ned i en slisk og løber ned til kværnene nedenunder. Den maskine, der står her, det er en såkaldt hønsefoderblande maskine. I det til hønsefoder skulle der mere end blot byg. Der skulle også flere andre kornsorter, blandt andet majs. Stigen op til møllehatten er låst af, så den ikke kan benyttes. Man vil altså ikke have turister til at kravle op i møllehatten. Det er trods alt for farligt. Ja, men sådan ser det altså ud her. Det var så Vejle Mølle. Et vartegn for hele byen, blandt andet på grund af møllens placering. Så er jeg nået frem til Haraldskær Signaturhotel og konference. Bygningerne ligger herinde bag ved det store hegn. Haraldskær er oprindeligt helt tilbage fra 1434. Har levet en omskiftelig tilværelse med mange forskellige ejere op igennem tiden, som hver især har sat sit præg på gården. Hovedgården. Bygninger er blevet revet ned, og nye bygninger er blevet opført, så at strukturen i bygningssammensætningen er fuldstændig kaotisk set udefra i dag.
Det her skulle være hovedindgangen. Sådan plejer en normal hovedindgang jo ikke at se ud på en herregård. Og der er der jo en stor stentrappe med smedjernskalender og en stor egetræsdør-agtig noget. Man har en sidefløj her, som muligvis er original. Kan jeg ikke sige noget om. Står jo ikke ret meget tilbage fra 1434. Og her er der en helt anden fløj, en helt anden arkitektur og byggemåde. Stadigvæk godt nok med røde tegl på taget, men alligevel. Og så er der nogle bygninger bagved her, som heller ikke rigtigt arkitektonisk følger med her. Og en sidebygning mere herover. Og nogle fløje imellem, og ja, det er noget arkitektonisk, er det noget råd at se på. Så er det sagt. Nå, som nævnt, en meget omskiftelig tilværelse med mange forskellige ejere. Indtil Skive, det hedder de ikke, det hedder Vejle Kommune, købte det hele herude og lave det om til hotel og konference. Og det vil sige, at når kommunen skal afholde nogle konferencer, eller der skal foregå andre store møder herude med eksterne, jamen så kan det foregå her på det her hotel- og konferencecenter. Men også, at man lejer ud. Det gør man. Og man holder også store arrangementer, som barndåb, konfirmation, bryllup, sølvbryllup, guldbryllup og så videre derudaf i den stil der. Lidt større ting. Ja, men jeg kan desværre ikke sige ret meget andet om det her, om den her herregård, for der står ikke ret meget i Wikipedia. Det er der, jeg nogle gange søger oplysninger. Men i dag, tilsyneladende under en større ombygning. Det her det er bare nogle ganske få af de her servicevogne, som, eller håndværkerbiler, som der holder her for øjeblikket. Her har vi endnu en stribe. Og her har vi så facaden imod vest. Og her imod nord har vi to store bygninger side om side med 1 meters mellemrum. Og det må være værelsesfløjene. Det er så den østlige side af nordfløjen. Og her ser vi hvilken sammensurium af sammenbygninger, der er tilfældet her. Ja, det var så, hvad jeg kunne finde omkring hotel- og konferencecentret Haraldskær. Her er oversigtsplanen. Så nåede jeg til Jelling. Jelling, som på dette sted har spor mere end 1000 år tilbage i vores historie til den 9. århundrede. Vikingehistorier, Gorm den Gamle og Harald Blåtand og Gorms kone Tyre Danebod. Lad os gå ind og kigge. Jeg starter her ved den nordlige gravhøj. Der er lavet trappe op af gravhøjen, så ikke man skal løbe op og ned over græsset og dermed slide på selve gravhøjen. Gravhøjen her er flad i toppen, hvilket sandsynligvis skyldes slitage. Men
Jeg må se at komme afsted op ad trappen. Så er jeg oppe på toppen af Nordhøjen. Og som du kan se, så er højen slidt fuldstændig flad heroppe på toppen. Men det regner. Og det er rigtig klamt og fugtigt, så jeg går ned igen. Og her på modsatte side af kirken, der ligger en tilsvarende kæmpe stor gravhøj. Og det påstås, at den ene gravhøj, den her mod syd, det er Tyre, Gorms kone, der ligger i den. Og den nordlige, det er Gorm, den gamle, der ligger i den. Og det er hans søn, Harald Blåtand, der har sørget for Gorm den gamle. Og det var Gorm den gamle, der sørgede for Tyre. Om det er korrekt, det ved jeg ikke. Så er jeg oppe på den sydlige høj. Man kan tydeligt se, at den er også slidt flad på toppen af de mange, mange turistbesøg, der er år efter år efter år. Hernede foran kirken står så de to jællingestene, som er vidt berømt, fordi den ene af dem indeholder Danmarks dåbsattest, og på den anden bliver Danmark nævnt for første gang i historien. På denne runesten er Danmark nævnt som land, som et samlet land, for første gang. Stenen er sat som en mindesten for Gorm den gamles kone Tyre. Det her er den samme runesten set fra den anden side. Man har desværre måttet sætte dem ind i panserglasmontre for at undgå hærværk. De har været oversprøjtet med graffiti-maling på et tidspunkt, og det tog en evighed at få det renset ud af denne her meget porøse sten. Så for at undgå, at det skulle ske igen, har man måttet sætte dem ind i panserglas. Den anden her er nemlig Harald Blåtands runesten. Hvor Gorms runesten er hugget og opsat i ca. 950, så er Harald Blåtands runesten opsat i ca. 965. Og her beretter Harald Blåtand om, at han har kristnet danerne. Det vil sige, at han har indført kristendommen i Danmark og fjernet hedenskaben, som man kaldte det, med Thor og Odin og den gamle nordiske mytologi. Fra nu af gælder kristendommen. Det kaldes også for Danmarks dåbsattest. Det er lidt svært at se på grund af vand og på ruderne, og på grund af, at det er blevet lidt utydeligt efter årene. De slider jo lidt. Men her er en kristusfigur på bagsiden. Den korsfæstede Kristus, tror jeg endda, det er. Yes. I 1978 lavede man en udgravning under gulvet i Jelling Kirke. Og her fandt man et mandeskelet. Og arkeologerne har jo grublet over det lige siden, men er kommet frem til en nogenlunde entydig forklaring, at det med stor sandsynlighed er Gorm den gamle. Knoglerne var i meget elendig forfatning og kraftigt nedbrudt. Så man har taget nogle prøver af knoglerne og prøvet at finde DNA, så man kan konstatere noget med, hvor gammel vedkommende er, og hvornår han er død og sådan nogle ting. Men man mener, at det er resterne af Gorm den gamle,
og resterne er forsigtigt lagt ned igen. Og gulvet er lagt henover. Der er en lille sølvstribe i gulvet, der hvor graven ligger nede under. Lad os gå indenfor. Her er jeg så gået indenfor i Jelling Kirke. På gulvet op imod alteret er der nogle zigzagstriber. Og et kort stykke af det er dette sølv zigzag. Og det er lige hernede under, at man mener, at Gorm den Gamle ligger begravet. Det var så historien om Jelling, om de to kæmpehøje, om kirken og omkring de to Jellingstene. Danskernes dåbsattest blandt andet. Det var også historien om de to gamle danske konger. Regerede herfra, fra Jelling, for mere end 1000 år siden. Så blev det igen tid til et godt og sundt og nærende måltid mad. Jeg har nu kørt omkring en 20-25 km for at komme til et sted, som jeg glemte, da jeg var i Horsens. Den står nemlig ikke på GPS'ens liste. Men stedet hedder Den Genfundne Bro. Jeg kan nok vide, hvad det er for noget. Lad os se. Og her er den så. Den Genfundne Bro. Og hvad i alverden går det ud på? Ja, der skal jeg lige ned på reboen hernede. Bagsatsen. Og så skal jeg forklare, hvad det handler om. Den genfundne bro har en ejendommelig historie. Den blev bygget i 1899 og taget i brug med det samme til den lokale jernbanestrækning, der hed Bryrupbanen. Det var glimrende, det kørte, og det var, som det skulle være. Den blev samtidig kaldt Danmarks smukkeste jernbanebro, og den var samtidig den højst beliggende jernbane over et vandløb. 14,5 meter er der fra jernbanesporet og ned til Gudenåen. Vi ser her et billede af, formentlig da det første togsæt kører hen over broen i 1899. Så løber hele Europa ind i Første Verdenskrig fra 1914 til 1918. Og også Danmark har brug for al den energi, som vi overhovedet kan få fat i. Men mængden af brændsel var meget begrænset. Benzin og olie osv. Det var næsten ikke til at skaffe. Så man prøver at finde ud af, hvad gør vi så? Og der fandt man ud af, at Gudenåen, og det er Gudenåen, vi har herude, havde et stort fald på en strækning her. Og det ville man kunne bruge til vandkraft. Så man byggede et vandkraftværk, og højere oppe, der ledte man så Gudenåen ud i nogle kanaler,
gennem dem eller ved dæmninger, sluseværk og så videre og lede gudenåls vand væk fra selve dets naturlige strøm. Løb ned igennem kraftværket og producerede strøm. Senere blev banen her udvidet til Silkeborg og skulle også betjene Silkeborg, og man havde så et problem med skinnerne, som lå for tæt på den bane her. Det var sådan skinner som chipvognsspor. Man havde derfor brug for at lægge et nyt spor. Men i stedet for at brække det gamle spor op og lægge et nyt, så fandt man på at bygge hele den her stålkonstruktion ind i en stor dæmning, som dæmmede gudenåen op. Der var godt nok et par løb ind under dæmningen, hvor vandet kunne slippe igennem, men utilstrækkeligt. Man byggede en dæmning, som var en meter højere end broen. Der lagde man så den nye jernbane. Så broen her var pakket fuldstændig ind i jord og grus og sand. Og var forsvundet, troede man, for evigt. Ved et naturgenopretningsprojekt herinde for det her århundrede, fandt man frem til, at man skulle have nedlagt de her gamle løb, som man havde afledt gudenåen igennem. Og man skulle have genetableret den naturlige strøm ned af gudenåen. Man skulle have et genetableret bundforhold osv. Og i samme moment fandt man frem til, at den dæmning, der lå og pakkede broen her ind, skulle fjernes. Den var i vejen for hele genopretningsprojektet. Og så genfandt man den her fantastisk smukke stålkonstruktion. Og den var egentlig ikke videre medtaget. Ikke mere end nogle små reparationer kunne sætte den tilbage til det, den var, inden man begyndte at pakke den ind i en dæmning. Hele projektet lykkedes over al forventning. De små stumper i broen, som havde taget lidt skade af at være pakket ind, og var blevet rustet, de blev skiftet, og så blev hele jernbanekonstruktionen her genopmalet med rustsikker maling. Og nu er det en del af et gangstisområde her i den tilhørende skov. Sådan er det gået fra at være en jernbanebro til at blive en dæmning, hvor man anlægger en ny jernbane ovenpå, og nu til at er gravet fri og står smuk som aldrig før her som et led i naturskovstierne her i området. Men lad os prøve at gå en tur hen over broen. Den er fuldstændig sikker. Der er lagt nye brædder på. Og de gamle brædder er fjernet. De har naturligvis ikke kunnet tåle at blive lukket ind sammen med jord. Her har vi så Gudenåens nye løb her igennem skoven. Jeg skal også lige over på den anden side og kigge en gang. Her strømmer vandet så ned imod broen. Og det er jo helt maleri, det der.
Det kunne man godt hænge som sofastykke. Yes. Og således fortsætter her cykle- og gangstien op igennem skoven. Jeg siger tusind tak til den genfundne bro for synet. Det var faktisk rigtig dejligt at se, at man kan genoprette naturen. Jeg er nu kørt frem til et sted, der hedder Lektorama. Men her ser meget, meget tillukket ud, så der er jo nok lukket. Landsbyen hedder Vinding, og det her det er nummer 6 på en eller anden vej i Vinding. Det er faktisk sådan en pæn firelænget gård. Men det kan jo ikke hjælpe noget, hvis der er lukket for, ja, for det, som man nu kunne se her. Så er jeg på vejen igen. Jeg er nu taget til Egtved. Og kørt cirka 1,5-2 kilometer uden for Egtved by. Til et sted herude i noget skov, hvor jeg har fundet, eller skal til at finde, Egtvedpigens grav. Jeg har lige gået forbi nogle plancher herude ved parkeringspladsen, der fortæller lidt om Egtvedpigen, hvad de fund, man har fundet i hendes grav, siger om den kultur, det sted, som hun kom fra. Går nu her ind i en ladebygning. Og her har vi, det er ikke den originale, den står vist nok inde på Nationalmuseet, men en egetræskiste. Simpelthen en egetræsstamme, der er blevet udhulet, ved at den bliver hugget ud med bronzeøkser. Nede under i egetræskisten ligger der et stenlag, som hvis der kommer vand ned, så bliver det drænet væk med det samme. Egtvedpigen blev fundet med en tilsvarende bluse på, som den her. I hør, mener jeg det var. Og et vævet bælte med det her meget bemærkelsesværdige smykke på midten spændet. Og så et såkaldt snoreskørt. Snoreskørt, det er et kort skørt i det her tilfælde, der er lavet af snore. Forinden hernede så man ofte, at der sad nogle bronzeringe for ligesom at holde snorene ude, og så gav de også lidt lyd, når kvinden bevægede sig. Her ser vi Egtvedpigen, som hun ser ud i sin kiste inde på Nationalmuseet. Vi kan se, håret er bevaret, emaljen på tænderne er bevaret, neglene er bevaret. Stort set alt andet er væk. Vi kan se hendes bluse, som jeg lige viste før. Bæltet med bæltespændet. Og snoreskørtet. Og så har hun fået nogle offergaver med i sin kiste på den sidste færd. Nu må jeg se at blive færdig og så finde gravhøjen, for det er ved at blive tusmørket. Og jeg har faktisk tænkt mig at blive herude i nat. Betyder nok ikke så meget. Men jeg skal lige have fundet gravhøjen, inden jeg går ned og rejser teltet. Her har vi så
Ægtvedspigens gravhøj, som den ser ud i dag. Den er så blevet udgravet af Nationalmuseet, og man fandt virkelig, virkelig ting, som fortalte noget om bronzealderen på den tid, hvor Ægtvedspigen blev begravet. Hun kom med meget lidt sandsynlighed fra Danmark. Strontium-undersøgelser af hendes hår og emalje og negle har vist, at hun kommer mindst 800 km syd for den danske grænse på det tidspunkt. Det vil sige, at hun kommer oprindeligt fra Tyskland. Og det lille drengebarn, som lå kremeret ved siden af hende, som var en 6-8 år, hvor Ægtvedspigen var en 17-18 år, var også fra samme område som Ægtvedspigen. Så hun har ikke været indfødt her fra Ægtved. Hun er blevet ført hertil på en eller anden måde eller af en eller anden grund. Måske høvdingens kone eller noget helt andet. Ved foden af bronzealderhøjen ligger der en mindesten, hvor der står under bronzealderen for ca. 3.000 år siden. Her lages her i en egetræskiste en ung dansk kvinde, og den er skrevet i 1921 af P. Plansch. Det har så senere vist sig, at det var ikke nødvendigvis en ung dansk kvinde. Hun kom langvejs fra. Men sandsynligvis på grund af hendes lyse hårfarve, blond, har man dengang i 1921 troet, at det var en dansk pige. Nu må jeg hellere se at komme tilbage til bilen og få rejst teltet, for at vejret ser ikke alt for stabilt ud. Og det er også blevet at blive småmørkt, så det er ved at være på tide at få rejst teltet og få gjort grædet klar. Så er teltet rejst, og alt det grej, som sovepose og luftmadras og dyne, hovedpude og så videre, det er lagt ind i teltet. Det har været en lang og begivenhedsrig dag i dag. Jeg siger tusind tak for de mange oplevelser, jeg har haft dagen igennem. Og så har jeg jo egentlig kun tilbage at sige godnat og sov godt.